I begyndelsen skabte Gud himlen og jorden. Jorden var dengang tomhed og øde. Der var mørke over urdybet, og Guds ånd svævede over vandene. Gud sagde, der skal være lys, og der blev lys. Gud så, at lyset var godt, og Gud skilte lyset fra mørket. Gud kaldte lyset dag, og mørket kaldte han nat. Så blev det aften, og det blev morgen, første dag. Gud sagde, der skal være en vævling i vandene, den skal skille vandene. Og det skete. Gud skabte vævningen, som skilte vandene, undervævningen fra vandet, overvævningen. Gud kaldte vævningen himmel. Så blev det aften, og det blev morgen, anden dag. Gud sagde, vandet under himlen skal samle sig på et sted, så det tørre land kommer til syne, og det skete. Gud kaldte det tørre land jord, og det sted, hvor vandet samlede sig, kaldte han hav. Gud så, at det var godt. Gud sagde, jorden skal grønnes, planter, der sætter frø, og alle slags frugttræer, der bærer frugt med kerne, skal være på jorden. Og det skete. Jorden frembragte grønt, alle slags planter, der sætter frø, og alle slags træer, der bærer frugt med kerne. Gud så, at det var godt. Så blev det aften, og det blev morgen, tredje dag. Gud sagde, der skal være lys på himmelhævlingen til at skille dag fra nat. De skal tjene som tegn til at fastsætte festtider, dage og år, og de skal være lys på himmelhævlingen til at oplyse jorden. Og det skete. Gud skabte de 2 store lys, det største til at herske om dagen, det mindste til at herske om natten, og stjernerne. Gud satte dem på himmelhævlingen til at oplyse jorden, til at herske om dagen og om natten, og til at skille lys fra mørke. Gud så, at det var godt. Så blev det aften, og det blev morgen, fjerde dag. Gud sagde, vandet skal vrimle med levende væsener, og fugle skal flyve over jorden oppe under himmelhævlingen. Og det skete. Gud skabte de store havdyr og alle slags levende væsener, der rører sig og vrimler i vandet, og alle slags vingede fugle. Gud så, at det var godt. Og Gud velsignede dem og sagde, bliv frugtbar og talrig, og opfyld vandet i havene. Og fuglene skal blive talrige på jorden. Så blev det aften, og det blev morgen, femte dag. Gud sagde, jorden skal frembringe alle slags levende væsener, kvæg, krybdyr og alle slags vilde dyr. Og det skete. Gud skabte alle slags vilde dyr, al slags kvæg og alle slags krybdyr. Gud så, at det var godt. Gud sagde, lad os skabe mennesker i vort billede, så de ligner os. De skal herske over havets fisk, himlens fugle, kvæget, alle de vilde dyr og alle krybdyr, der kryber på jorden. Gud skabte mennesket i sit billede. I Guds billede skabte han det. Som mand og kvinde skabte han dem. Og Gud velsignede dem og sagde til dem, bliv frugtbar og talrige, opfyld jorden og underlægger den. Hersk over havets fisk, himlens fugle og alle dyr, der rører sig på jorden. Gud sagde, nu giver jeg jer alle planter, der sætter frø på hele jorden, og alle træer, der bærer frugt med kerne. Dem skal I have til føde. Til alle vilde dyr og til alle himlens fugle, ja, til alt levende, der rører sig på jorden, giver jeg alle grønne planter som føde. Og det skete. Gud så alt, hvad han havde skabt, og han så,
hvor godt det var. Så blev det aften, og det blev morgen, den 6. dag. Således blev himlen og jorden og hele himlens hær fuldendt. På den 7. dag var Gud færdig med at arbejde. Han havde udført, og på den 7. dag hvilede han efter alt det arbejde, han havde udført. Gud velsignede den 7. dag og helligede den, for på den dag hvilede han efter alt det arbejde, han havde udført, da han skabte. Det var himlens og jordens skabelseshistorie. Dengang Gud Herren skabte jord og himmel, var der endnu ingen buske på jorden, og ingen planter var spiret frem, for Gud Herren havde ikke ladet det regne på jorden, og der var ingen mennesker til at dyrke ejerjorden, men en kilde brød frem af jorden og vandede det hele ejerjorden. Der formede Gud Herren mennesket af jord og blæste livsånde i hans næsebor, så mennesket blev et levende væsen. Gud Herren plantede en have i Eden ud mod øst, og der satte han det menneske, han havde formet. Gud Herren lod alle slags træer, der var dejlige at se på og gode at spise af, vokse frem af jorden. Også livets træ midt i haven og træet til kundskab om godt og ondt. I Eden udsprang en flod, der vandede haven. Udenfor delte den sig og blev til 4 strømme. Den første hedder Pishon, den snor sig gennem hele landet Havila, hvor der er guld. Guldet i det land er fint. Der er også bedellium og shohamsten. Den anden flod hedder Gihon. Den snor sig gennem hele landet Nubien. Den tredje flod hedder Tigris. Den løber øst for Assur. Den 4. flod er Øfrat. Gud Herren tog mennesket og satte ham i Edens have, for at han skulle dyrke og vogte den. Men Gud Herren gav mennesket den befaling: Du må spise af alle træerne i haven, men træet til kundskab om godt og ondt må du ikke spise af, for den dag du spiser af den, skal du dø. Gud Herren sagde: Det er ikke godt, at mennesket er alene. Jeg vil skabe en hjælper, der svarer til ham. Så formede Gud Herren alle de vilde dyr og alle himlens fugle af jord, og han førte dem til mennesket for at se, hvad han ville kalde dem, og det mennesket kaldte de levende væsener, blev deres navn. Sådan gav mennesket alt kvæget, himlens fugle og alle de vilde dyr navn, men han fandt ikke en hjælper, der svarede til ham. Der lod Gud Herren en tung søvn falde over Adam, og mens han sov, tog han et af hans ribben og lukkede det til med kød. Af det ribben Gud Herren havde taget fra Adam, byggede han en kvinde og førte hende til Adam. Der sagde Adam: Nu er det ben af mine ben og kød af mit kød. Hun skal kaldes kvinde, for af manden er hun taget. Derfor forlader en mand sin far og mor og binder sig til sin hustru, og de bliver et kød. Adam og hans kvinde var nøgne, men de skammede sig ikke.